I weekenden den 27. og 28. oktober slog Spøtrup Kulturhal dørene op for en kombineret forbrugermesse og kræmmermarked. Virksomhederne viste produkter i en ny multihal, og kræmmerne indtog den gamle hal, og det helt til bristepunktet. Og det trak mange folk til. I løbet af weekenden besøgte mere end 2500 gæster de mange boder, der bød på alt, lige fra vindkraft til sennepsfrø. Og naturligvis var projektgruppen Rødding 2020 også på plænen. Finde Andersen, er du startet som ejendomsmægler? Nej, knap nok. Men vi har jo sådan, at hver gang der kommer mange gæster til byen, så vil vi jo gerne have nogle af dem til at flytte hertil. Så er vi faktisk også nødt til at vise, at vi har nogle huse og nogle ejendomme, de kan købe. Og da jeg skulle starte op her i dag, så var det en meget positiv historie, fordi sidste arrangement, det var omkring 1. april. Og siden den tid, der havde jeg dengang 26 villaer og ejendomme på min liste herovre bagved. Og nu har jeg rent faktisk kun 14 af dem tilbage. Så altså i mellemtiden er der blevet solgt en del, og nogen er måske også trukket væk fra markedet. Men der er i hvert fald 12, der er væk i forhold til 1. april. Og så er der kommet 2 nye til i mellemtiden. Så der sker altså noget positivt på ejendomsmarkedet her i Rødding. Mange af gæsterne lod sig friste af en lækker buffet, der blev tilbudt på første salen i Leilas Café. Her kunne tage selv bordet byde på fristelser for de lækker sultne. Multihallen bød på et varieret udbud af virksomheder, der viste alt lige fra vindkraft til årets julevin fra Rødding Brugs. Hvordan er det at være udstiller hernede? Det er da vældig sjovt. Altså, man møder en masse mennesker, der kommer og kigger, og det er altid godt at snakke med folk og fortælle lidt om, hvad man har med jo. Men handelsmæssigt er det ikke så meget ved, men det kommer så måske senere. Føler du, at det er et godt udstillingsvindue for dine produkter? Jamen, det er det jo altid. Når der er mange mennesker, der er det altid et godt udstilling. Altså, her får man snakke med folk og forklare dem, hvad man har, og det er jo altid godt. Selvom man bruger meget tid på det, så er det jo en god måde at komme i kontakt med folk på. Smager af kaffe, ja. I den store hal var kræmmerne, og også et godt kaffebord. Er der noget salt i kaffebæksen? Ja, der er så. Der er masser af gang i det. Kræmmerne var dels lokale, men flere kom længere væk fra. Fra Mors mødte vi blandt andet Hans Kalø. Vi har et lille krydderifirma, og tager ud for at vise vores produkter, når der foregår noget. Så kræmmer jeg nok ikke det rigtige ord. Og der er jo ikke langt til Spøtrup for os. De produkter, I kommer med, det er jo alle mulige krydderier, og det er sennep og honning. Er det noget, I selv laver? Alle krydderiblandingerne er noget, vi selv laver, og det er vores egne opskrifter. Honning og sennep er fra Mors. Vi har produceret et lille firma, og det har vi med rundt til vores kunder, som primært er gårdbutikker i det midt- og vestjyske. Hvad synes I om organiseringen af forbrugermessen og krammermarkedet? Det har været fint. Også Spøtrup Ugeavis var til stede med et optag- og redigeringsstudie, så læseren kunne se, hvordan disse udsendelser blev til, før de kan ses på hjemmesiden. Sidst på søndagen lykkedes det os at fange en travl Jørgen Vester fra arrangementsudvalget i Spøtrup Kulturhal. Jørgen Vester, er du tilfreds med dagens eller weekendens arrangement? Så absolut. Det er jo svært at have nogle forventninger til sådan et arrangement her. Det er meget svært. Der er mange faktorer, der spiller ind i forhold til, og det er også forskellige succeskriterier, man kan stille op. I forhold til det første succeskriterie, vi har stillet op i vores kulturteam, det var, at vi skulle have fyldt begge haller med udstillere, og det var så jo både herinde i forbrugermessen med virksomheder og forretninger, men også lop og krammer. Og der må vi sige, at der er fuldt booket op i begge haller, så der er i hvert fald fuld succes.
i forhold til det andet kriterie, nemlig hvor mange kommer der så, når man har lavet arrangementet, jamen der må vi også sige, at altså parkeringspladsen, som du også selv kan se ud, har været fyldt stort set fra lørdag til søndag. Og vi kan kun skønne, hvor mange der har været. Vi skønner, at der har været mellem 2,5 og 3.000, så det er absolut også godkendt. Så konkluderende på det hele, så må vi sige, at vi synes, det har været en succes. Hvis vi skal sætte perspektivet lidt fremadrettet, hvad kan vi så forvente af arrangementsudvalget bag ved Spøtrup Kulturvalg? Altså nu er det jo sådan, at vi sidder et kulturteam i Spøtrup Kulturhal. Vi sidder en 9 mennesker og prøver at arrangere så bredt og alsidigt et program ud fra det hus her. Kultur er jo mange ting. Kultur er også det her, som vi har oplevet i den her weekend med et loppegrammemarked og forbrugermesse. Det kunne også være foredrag, det kunne også være koncerter. Og det er i det spektrum, vi arbejder ud fra, det er at prøve at lave så bredt udsnit af hvad folk ønsker at deltage i.